tre gange, og de spillere, vi skal se, hvor det olympisk guld. Seks verdensmesterskaber har de vundet til sammen, 9 år England titler. Og da jeg så begyndte at tælle ned i superserietriumfer, så sagde min kone, du stopper. Du skal også være sammen med din familie, så meget har de vundet ganske. Det bliver en storslået event, vi skal være en del af. I håb om, at vi alle sammen kan blive endnu mere inspireret til at gøre badminton til noget helt unikt, til at gøre det til Danmarks, det må jeg ikke sige, men jeg gør det alligevel, førende sportsland. Foran fodbold. Væk med det fodboldlort. Jeg er nykommer. Victor Axelsen kommer. Carsten Mose, Mathias Bo, Camilla Rytter Juhl, Christina Petersen. Kom og hælser. Hvem er det, vi skal hen nu? 1, 2, 3. Lige godt, mine damer og herrer. Her kommer han. Kom så. Ind foran. Så står der en fotograf heroppe og laver billede. De voksne må også godt, men det er mest for børnene. Og måske det ville være en fordel, hvis I siger, nogle af jer lige kunne dukke jer lidt, så alle kan være med på billedet, og det er det. Men tak til spillerne, fordi de giver os det op til fotosessionen. Det er jo også ret væsentligt. Så det, vi håber, det er en okay... Okay? Og jeg kan godt sige, at det er talenterne. Jeg kender dem. Jeg kender nogle af dem. Der er min kusk, kan jeg se. Mathias Bæk er der. Er det rigtigt? Jeg kender dem jo. Kom så ind med jer. Og her skal jeg sige, at det bliver to sæt til 11. Det vidste du ikke, Peter. Det er en lang dag for dig. Thank you.
Yes, vi prøver. Det fede er, at der er ikke så mange, der kan kanadisk gange, så... Nijeta, Peter Gata, Nanchuan, der er Shui Ping, som er jeg. Peter er 曾经的世青赛的男双的冠军. Han siger, at der måske ikke mange, der ved, at Lendan har vandt ungdomsmesterskaberne i herredom, men det ved I godt. Og jeg spurgte om, hvordan Peter Gade spiller herrerne. Og nu spørger jeg ham om, hvordan hans form er lige nu, og hvordan han ser frem mod Danmark Open. Jeg kan sige, at Danmark er kun kan sig. Vi kan sende sig, der er Shui Ping. Samme jeg. Vi gør det, vi kan nå meget grønt til. 今年所有的高手都来了，马旭成，马旭成比赛，就希望下个星期自己非常好的，希望自己有非常好的表现，也希望到时候有很多丹麦的成绩作为加油。嗯，这下午 Denmark Open 他看嘛，alle sammen fordi det er en premium super series，men han håber at alle danske fans får en god oplevelse, og selvfølgelig håber han også at han kan vinde. 这个今天啊，我们来看一下比赛，以后的财务，我们来看财务。 Det er dejligt, at få lidt beskæret af dig. Og her er der så, at dengang jeg er lidt spillet, var træningsstarten lidt større, skal jeg sige. Men du var sød at prøve lige at snakke og lytte op, kan du det? Det kan ikke lide sig. Okay, listen skal I. Og han kan jo sgu lidt fornærmet på mig tidligere, for jeg mødte ham for lidt siden, det er Sønny Dix, kom bare inden for flemming. Han blev sur på mig, fordi jeg påstod, at Charles Fink havde verdens bedste baghånd. Og det måske er nok helt rigtigt. Fink var det første gang, som jeg fortalte overhovedet kunne spille. Det var sjovt, at jeg var så i Malmø. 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 Jeg var så i
Det er gode gamle Jesper Helge. Vi spiller fra 1983 vand i verdensmesterskabet i herregabe i Ole Brøndbehallen. EM guld vand til Bente Leike DM i herregabe for Leike. Og så langt, du har ikke bestemt fad der. Jesper Helge, en fantastisk sætlig spiller, som også har brilleret ved at springe af kildescenen tre gange. Og derfor går han til det, som gang med alle dage, kan jeg se. Godt, vi skal også have sin flag af! Jesper Helges marker. Jeg giver dem 83. Og ligesom Jesper også en fantastisk dygtig midtstopperspiller. Spiller med Kim Nielsen. Kan du huske det? Kom nu, Victor! Den hælder han også. Vildt brugkæren, ikke? Ud. Han spørger på linjen. Okay.
Jeg har på fornemmelse, at spiller på gaden. Jeg vil sgu, hvor langt fra. Skal jeg klare dig at give mig vinde bolden? Karsten, hvordan går jeg bare gået ud? Der er en grund til. Karsten, jeg siger dig, hvordan er det, at han marker ikke gider løbe? Han er løbet, så siger han. Ej, det er ikke. Han er noget passet. Kom nu, Peter. Det er klart, det er her. Thank you.